70 meter snit. Det genkendte mig. Jeg tror, jeg kan genkende den med bind for øjnene. Men det er ellers ikke særlig opfindsom. Nej, jeg er vist ikke så god til maskebæller. For mig er den eneste aften om året, hvor folk kan være sig selv. Men det tager aldrig masken af. Gør det vel? Deres Majestæt. Må jeg få æren? Som jeg skører.